Velkommen til denne korte NSDR-meditation. Designet til at bringe dig ind i en tilstand af dyb hvile og genopladning. Find et sted, hvor du kan sidde eller ligge behageligt, og lad os begynde. Tag et øjeblik nu til at lukke dine øjne, hvis det føles rigtigt. Lad din krop finde en naturlig stilling, hvor du føler dig støttet og afslappet. Der er ingen steder, du skal være, og intet, du skal gøre lige nu. Du er her for dig selv. Bring din opmærksomhed til dit åndedræt. Mærk, hvordan luften strømmer ind gennem næsen og langsomt forlader kroppen gennem munden. Lad dit åndedræt finde sin egen rytme. Ikke forceret, bare naturligt. Men forestil dig, at hver indånding bringer ro, og hver udånding slipper spænding. Så begynd at mærke din krop. Start ved toppen af hovedet, og flyt din opmærksomhed ned gennem kroppen, langsomt og uden hast. Mærk din pande. Mærk dit ansigt. Og dine kæber. Bare lad dem slippe og slappe af. Bevæg dig ned gennem halsen. Til skuldrene. Armene. Og hænderne. Og mærk, hvordan hele din overkrop falder til ro. Fortsæt ned gennem brystet. Maven. Hofterne. Dine lår. Knæ. Underben. Og fødder. Hvis der er områder med spændinger, så anerkend det blidt, og bare giv dem lov til at give slip. Forestil dig nu, at din krop ligger på en blød sky. Skyen bærer dig sikkert, og du synker længere ned i dens varme. Og hver gang du ånder ud, mærker du, hvordan din krop bliver tungere, og sindet falder mere til ro. Bare lad tankerne komme og gå som skyer på himlen. Ingen tanker er forkerte, og hvis en tanke kommer, så anerkend den, og lad den drive væk uden at holde fast. Og du kan stille og roligt bringe din opmærksomhed tilbage til din vejrtrækning, hver gang du ønsker det. Vær nu her et øjeblik med din rolige krop og din stille vejrtrækning.
Når du er klar til at afslutte denne dybe hvile, så begynd langsomt at bevæge fingerspidserne og tæerne. Tag en dyb indånding ind gennem næsen og pust ud gennem munden. Og når du åbner dine øjne, kan du tage et øjeblik til at bemærke, hvordan din krop og dit sind føles. Roligere, lettere og mere klar. Tak fordi du gav dig selv dette øjeblik af hvile og fornyelse. Det er en gave til dig selv. Du kan altid vende tilbage til denne korte NSDR Non-Sleep Deep Rest session. Når som helst du har brug for at genskabe denne dybe ro og tage en kort pause. Tak fordi du lytter med.